ham en kæmpe hånd derudad. Kom så, Johan! Jeg synes, det er et dejligt sted. Det er et rigtig dejligt sted. Ja. Meget hyggeligt og meget stemningsfuldt med de gamle huse og fjorden og havnen. Og ja, det er virkelig et fedt sted at være. Ja. Jeg synes, det er fedt, fordi det sådan samler byen, og der er sådan et fællesskab her, som der ikke er andre steder. Jeg synes, at der er meget god energi her, og det er fedt med alle de der flag og gratis merch, vi kan få. Ja, jeg er enig. Jeg synes også, at energien er rigtig fed, og det er fedt, at der kommer noget liv her. Det er faktisk en rigtig fed enkeltstartsrute. Den er jo kun 14,3 km, men man har både lidt større lige stykker, hvor rytterne virkelig skal finde den her rytme, enkeltstartspecialisterne. Og så har den et par sving og et par bakker, hvor det virkelig handler om, at man kan holde trykket, og også virkelig flot her, både ud og hjem. De første 2 kilometer kører de jo langs med vandet. Det er virkelig en flot rute, som rytterne ikke nyder, men det må vi andre også gøre. Ja. Jeg synes, det var en god rute. Den var sjov at køre. Der var god fart på, og den var stadig lidt teknisk, så jeg synes egentlig, at det var en super rute at køre enkeltstarten på. Jeg synes, det er en fin rute. Hurtig. Giver let sig selv med svingene og sådan noget, men en fin rute. Og nu har jeg lige været ude og køre bag ved Jakob Fuglsang i dag på den her enkeltstart. Rigtig fin rute, gode veje, glade mennesker. Jamen, det er nok i Kerteminde, jeg har kørt nogle af mine bedste enkeltstarter. Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er trist. Det tror jeg ikke, det er. Jamen, det er jo en optimal værtsby, vi holder her foran supermarkederne på en stor parkeringsplads. Uanset hvor jeg kigger hen, er der masser af mennesker. Det vil sige, at det er et tilløbsstykke for cykelsporten, og det er altid noget, der glæder mig. Nu er det ikke meget, jeg har set til byen, men det virker som et dejligt sted.